Yeah, man, I was in. Yes, I went. Skål, Jens! Skål, Lars!
Ich habe es gesehen. Ja. Das geht jetzt auch mit Bilder. Na, sind wir noch nie. Na, jetzt kriege ich hin. Wir haben meine Frau hier, gell? Na, nimm mal, dann lass mich. Puh. Ja. Ja. Woher, wo geht? Ja, dann geht. Nur die bei mir, das ist gerade auch nicht, dann ich hin. Der Rai. Ja. Der Rai. Sieh mir, was ein Korn ist mit ihm auch, ein Leonbär. Was? Sieh ihn auch, ein Leonbär. Nee. Dem hat er recht zum Doktor. Jo. Na? Jo, ja, ein Gott. Hetze, aber ich kann mit Menschen, wie ich gut rein in den Westen weg. He loved it quite you know then. Or did we go in China for where Molky? And there probably went in chalk you keep the nutter. So put you in a beer. So no, I don't make it cool. That was one of the least was talking to. There were more home ones with Dr. Gore. Oh, it's the same, what's the right tongue nude? What's born? What's the right tongue nude? Oh, did you know that? As I said, that's a tear screw now. Og så siger hun, skal jeg blive ved med at række tungen? Hvad sagde hun? Om hun skulle blive ved med at række tungen, og det skulle hun, for havde vi haft brugt det skrive recepten. Ja, hop doktoren. Ja. Han er jo også fået, når I skal i hans hårdt kul. Ja, ja. Han har også fået en ny bil, ham doktoren. Ja, det er klart, det siger til mig. Ja. Det er en af de her store dollygrin. Man kan ikke se, hvad vej de kører. Jo, nu skal jeg sige noget. Du skal bare holde øje med, hvad er vej skylden på kasketten, den vender på chaufføren. Hvad? Jeg siger, du skal lægge mærke til skylden på chaufførens kasket. Hvad vej den vender? Nå. Den vej kører han. Ja. Nå, sådan. Ja. Ja, hvis det så er en hiphopper, så vil han have skylden væk. Nej, nu når vi snakker om sygdommen, du, så kan jeg da fortælle om Olsen. Vores fælles ven, det er jo gammel Olsen, du ved. Ja. Ja. Han har faldet og brækket ene ben og kom på sygehus. Hvad? Jeg siger Olsen, han har faldet og brækket ben og kom på sygehuset. Nå, ja, han har også længst set dårlig ud. Ja, og Nielsen. Han har fået snuppet blindtarmen. Han fik den med hjem, og nu har han en sprit. Har han en sprit? Ja. Ved du så, hvor paven den har set? Paven? Ja. Ej, det er ikke skønt. Den har han jo op. Ja. Nå, jeg synes, du ser mig en noget spekulativ ud. Ja. Der var noget, jeg skulle huske. Jeg kan ikke komme på, hvad det var. Var det noget vigtigt? Hvad? Jeg siger, var det noget vigtigt? Ja, hvor var det noget vigtigt? Jo, nu har jeg det. Hvad var det så? Jo, de stole, vi sad på, de var nemlig lige. De blev nymalet. Smagsprøve på vores optræden.